Gustav, hvordan tror du kampen mod Hobro bliver i morgen? Så bliver det en fed kamp. Jeg ser meget frem til den. Jeg håber, at vi kan gå ud og vinde. Jo. Tror du, bliver en svær kamp nu på deres hjemmebane? Ja, jeg tror, det bliver en svær kamp. Jeg håber, at vi kan tage noget af det med, som vi også viste mod Esbjerg, som spiller nogenlunde samme system. Og være gode på kuglen, ikke? Og ja, og vinde. Jo. Hvilken steam føler du, at jeg er som hold lige nu? Nå, men det går godt, synes jeg. Vi har egentlig meget fokus på at prøve lidt at tage det en kamp ad gangen, og hele tiden forbedre os hver dag på træningsbanen. Og jeg synes hele tiden, vi kan se forbedringer, specielt også i sidste kamp. Altså, at jeg synes, at vi over hele kampen er det bedste hold, og vi gør det, vi gerne vil. Så jeg håber, vi kan tage det med i næste kamp, og fight den og spille god fodbold. Yes, tak for det. Selv tak.